Taxatakker. Køb den. Læs den. Blod under neglene. Blodet farver de fugtige fliser. Blodsøen under den unge mands hoved bare vokser og vokser. Min første reaktion, da jeg ser det, er at tænke, det ser fuldstændig ud ligesom på film. Det er min foreløbig sidste vagt som fast natchauffør. Det er lørdag, og klokken er omkring 2. For mindre end 2 minutter siden standsede jeg min taxa på Holmens Bro, som ligger lige over for Christiansborg og lige ud for Holmens Kirke. Jeg standsede, fordi der holdt 3-4 andre taxaer i højresvingsbanen i noget, der i hvert fald ikke lignede et reglementeret højresving. Nogle diskuterede højlydt, og der var aggressioner i luften. Nogle af personerne var sikkert taxachauffører, andre lige så sikkert ikke. Efter kort tid satte taxaerne i gang, og jeg kørte væk. 2 unge mænd stod tilbage, og jeg kiggede lidt fraværende på dem. De pustede sig lidt op begge to, selvom det egentlig så ud til, at der var faldet ro på gemytterne. Men unge mænd, som måske føler deres ære er gået lidt for nær, de er jo ikke helt normale. De er ofte som tikkende bomber. De eksploderer rent faktisk nogle gange, og pludselig, som det berømte lyn fra en klar himmel, langede den ene af de 2 kamphaner et slag ud, som rent faktisk gik lige ind hos modparten. Faktisk så rent, at han blev slået ud og faldt til jorden. Ret hårdt skulle det vise sig. Ham, der havde slået, kiggede et øjeblik på den faldende, hvorefter han forlod kamppladsen. Om han løb eller gik, ja, det registrerede jeg ikke, for jeg kiggede i stedet på den unge mand på fortovet. Hans fald så forkert ud. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg havde med det samme en fornemmelse af, at der var et eller andet helt galt her. Jeg trak taxaen ind til side, midt i fodgængerfeltet, og sprang ud, uden hverken lukke døren eller slukke motoren. Og derfor sidder jeg nu, med den unge mands blod løbende ned over min højre hånd fra et stort sår i baghovedet. Jeg har lagt ham i et improviseret aflåst sideleje på hans venstre side, og sidder med mit venstre ben ind over hans krop, mit højre ben bøjet ned mod jorden, og min højre hånd under hans hoved. For få sekunder siden kunne jeg ikke komme i kontakt med ham, og frygtede, at han havde mistet bevidstheden for alvor. Heldigvis grønter han til svar, da jeg spørger, om han kan høre mig. Han bevæger også sin højre arm lidt, så han er altså ikke helt væk. Jeg hører mig selv spørge, om han er okay. Måske det tåbeligste spørgsmål, jeg nogensinde har stillet. For han er tydeligvis alt andet end okay. Blodet løber stadig i en lind strøm ned mellem mine fingre på højre hånd og videre ned på fortovet. Til højre for mig er en yngre mand i gang med at rekvirere både politi og ambulance. Og man trækker vejret. Ja, for fanden, men han bløder af helvede til for et hul i baghovedet, så vi har brug for en ambulance lige nu, siger manden ind i mobiltelefonen og fortsætter. Nej, jeg ved sgu ikke, hvor gerningsmanden er. Du blander en ung mand så, med en Tuborg-dåseøl i hånden. Fuck nu den gerningsmand, du skal bare komme med den fucking ambulance, råber han, inden han henvender til mig og siger, at jeg har lagt den til skadekommende på den forkerte side, og han derfor vil forbløde. Jeg er cirka lige så passioneret som en pensioneret departementschef, da jeg kigger på ham og siger, at han skal ikke vendes nogen som helst sted hen. Tak for rådet, men jeg kan faktisk godt med livreddende førstehjælp, og begynde at dreje mere rundt på en mand med en læsion i baghovedet, det tror jeg skulle er en rigtig dårlig idé. Pludselig kommer der hjælp fra en anden kant. En mand har standset sin bil, og har nu sat sig ved det lederede hoved. Han er fuldstændig ligeglad med, hvad der er gået forud, men er totalt fokuseret på skaden. Kan du høre mig? Hvad hedder du? Siger han meget højt, mens han bearbejder den unge mands brystben intensivt. Nå ja, smertepåvirkning for at holde ham vågen eller trække ham ud af en begyndende bevidstløshed, husker jeg. Hey, er du måske læge eller et eller andet? Spørger en tilfældig forbipasserende. Nej, men jeg er uddannet falkredder, svarer manden ved den til skadekommes hoved og fortsætter med at prøve at skabe kontakt. Uden at overveje det til sekund, overlader jeg herefter kommandoen fuldstændig til redderen. Det føles 100% rigtigt, og han optræder med den fornødne autoritet og ro. Hey du der, siger jeg til en af tilskuerne. Hvis du gider åbne bagklappen på min taxa, så kan du se en masse køkkenruller. Vil du ikke tage en af dem og komme herover med dem? Et øjeblik senere presser redderen en hel køkkenrulle mod den unge mands baghoved. På ganske kort tid, og mens jeg spørger, om jeg skal gøre noget andet, end det jeg gør, nemlig at holde den unge mands hoved, er køkkenrullen gennemvædet af blod. Redderen siger til en af passagererne fra hans egen bil, at hun skal komme med et tæppe, som vi kan lægge om den til skadekommende, og derved forebygge afkøling og chok.
Mens jeg ganske upassende stiger ned i kvindens ikke ubetydelige kavalergang, masserer Falkmanden videre på brystbenet hos den sårede og har held til at komme i en anden form for dialog med ham, og det lykkes faktisk også at få lokket et navn ud af ham. Endelig dukker politi, ambulancer og lægeambulancer op, og mens de professionelle tager over, bliver først Falkmanden og siden på tilskuere og jeg afhørt. Eller afhørt er måske så meget sagt. Vi bliver spurgt ud, men man ved jo så uendelig lidt. Da alle andre er væk, samler jeg de store mængder blodvævet køkkenrulle sammen og prøver forgæves at finde en skraldespand. Til sidst ruller jeg flere lag køkkenrulle yderligere om hele baduljen og lægger det bag bilen til bortskaffelse på et senere tidspunkt. Da jeg kører videre gennem natten, er der primært 2 ting, der fylder mit hoved. For det første, det rædselsfulde faktum, at 2 unge mænd var lige ved at miste livet for øjnene af hinanden, og for øjnene af mig, for få sekunder siden. Den ene er helt indlysende årsager. Den anden, fordi en fængselsdom er ufattelig stigmatiserende. Så vidt jeg husker, er der 80% chance for at havne i fængsel igen, hvis man først har været inde på den forkerte side af trammerne. Og af en eller anden grund står et billede af en enlig sejlersko med flag på indersiden og med enkelte blodstænk printet med nærmest strøbisk tydelighed på mit indre lærred. Jeg føler mig både rystet og ret sej måske. Jeg ved det ikke helt, men jeg synes jeg gjorde en okay indsats. En halv time og en kop kaffe senere må jeg skyndsomt skaffe mig af med de blodige køkkenrulle, da en ung pige skal have læsset sin kuffert ind i bilen. Hun er muslim, har tørklæde på, taler jysk og er ualmindelig sød og åben. Lige den slags passager, man har brug for efter sådan en omgang. Det er først dagen efter, at det lykkedes mig at få vasket det sidste blod væk fra de små, fine grupper rundt om og under neglene. Billedet af blodsøen på fortovet, det ser jeg stadig. Også nogle gange, når jeg kører forbi i dag. God jul.